Go. 1, 2. Kom så lidt hurtigere. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jeg kan ikke. Jeg kan bare. 1, 2. Ny rekord, mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi siger tak til Mikkel. Tak, Mikkel. Satte du den bare på pause? Nej. Okay. Jeg vil ikke sætte den på noget. Okay? Ja. Hurtigere, mand. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hvor skal du hen, mand? Hvad fuck var det efter? Den skal op, vi kan så. Og vi siger tak til Daniel.